Mit navn er Rebecca. Og mit navn er Sebastian. Og hjertelig velkommen til gudstjeneste her søndag formiddag. I dag efter kirke har vores café åben, hvor I kan købe lækkert kaffe. Hvad vil du egentlig anbefale? Kaffe latte, jeg tror. Ja, okay. Jeg giver en efter. På søndag sker der det fantastiske, at nogen fra kirken gerne vil døbes. Og derfor mødes vi alle sammen kl. 9 i Tisvilde Lejestrand. Hvorefter at der er gudstjeneste 10:30 i kirken bagefter. I dag efter gudstjenesten skal vi ud og kigge på nogle mulige lokaler til kirken. Det er en spændende proces, vi er inde i, hvor vi skal kigge på ny kirke. Og vi har derfor brug for opbakning og forbøn. I aften kl. 18:30 og igen på torsdag kl. 9:30 er der bøn, så kommer vi med til at bede for det. Så er der konferencen Forvandling, som er for piger og kvinder i alle aldre. Hvis du ved mere om det, så kan du tage Anne-Lille Lorentzen. Alle vores arrangementer i løbet af ugen kan du se på vores hjemmeside og på vores månedsprogram, der ligger nede for jer. Vi ses.